God eftermiddag. Klokken er et. Tænk på at bare lave noget varmt mad nu, så det er overstået. Jeg har lige lavet video. Tre kvarter, jeg står og snakker med mit velfærdsparti. Jeg snakker om, hvordan Danmark kunne være i fremtidens Danmark og 2060. Hvordan ejendomspriserne boligerne vil stige 100% mere de næste 25 år. Altså på sælhus, der koster 10 millioner kroner, nu kommer til at koste 20 millioner kroner. Om 25 år, også lejligheder. Nogle lejligheder, der koster 3-4 millioner kroner inde i København nu, sådan en toværelses lejlighed, kommer til at koste 10 millioner kroner, eller sådan om 25 år. Vi skal lige vaske op her. Vi skal koge, gøre det to gange, fordi vi skal koge pastaskruer. Så vi skal nu koge nogle pastaskruer, og så lune det der suppe. Så der er lidt tidligere, så vi tager en leverpostej med i aften. Jeg skal lige to stykker rugbrød i aften. Mange, fordi det er ikke, der er ikke så meget, der er kun 5 dl suppe, der er kun under en halv liter. Så det kan jeg sådan en. Så har man sådan lige 2 håndfulde pastaskruer. Så skal lige have noget vand i. Gør en ting ad gangen. Skal lige have de her på plads væk. Lige tørre her. Få noget vand i. Og tænd for det. Og salt i. Jeg plejer at putte en skvat olie i, når jeg koger pasta, så lad os gøre det. Jeg tror ikke, man skal gøre med det, jeg har altid gjort. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det, men det tror jeg, jeg læste et eller andet sted, man skal gøre. Så fordi så det der pasta klister ikke sammen så nemt, tror jeg. Jeg ser faktisk, at der er nogle pastaskruer her. I den her pose, tror jeg, det er nok det her. Det er bare sådan to håndfulde. Jeg tror, det er fint nok det der. Smider den ud. Så jeg kommer op til at tage 2 stykker rugbrød alligevel. Og så et låg på. Og så 20 minutter, må det koger i løbet af 10 minutter. Og så den der. Og en ski. Og så en si til pastaskruen. Nu skal jeg mere tørste igen, fordi jeg er helt tørste hele tiden. Så det var så set, der er det. Det er bord.
Fordi så så set spise. Vil jeg lige tage noget rugbrød? Jeg var lidt fornuftig i går, så en flaske. Så jeg købte sådan en stor lebbel. Smager faktisk fint nok, sådan en til 14,5-500 gram. De andre der koster 25-400 gram. Så går jeg bare og købe den billige der. Der er noget mere brød op. Der ligger også frikadeller her. Der er nogle pølser, der ligger her lang tid. Spis dem om på dag. Tre gode frikadeller. Stik flæsk. Og mere pølse. Og forskud. Der er også to de der pesto med, som jeg godt kan lide. Der er også to pastaskruer med. Sådan en pæne og sådan der. Og så er der også lidt spaghetti her. To kilo is.